Vi kom fra en tid med rigtig meget garage rock. Ja, sorte farver og læderjakker, der er sorte og sort tøj. Og vi... hættetrøje. Og vi måtte gerne ligne sådan nogen, der var ved at dø, eller vampyrer eller sådan. Være lidt dødsagtigt at se på. Og så tror jeg lige pludselig i albumprocessen, så levede vi ligesom lidt op. Og så kom der farver ind i billedet, og blomster, og liv og glade dage. Det var vist lige, jeg tror det var lige oveni, da Alessandro Michel han overtog med Gucci. Og der kom jo så en hel masse sådan 70'er vibes ind over Gucci. Og det kan jeg huske, at vi var ret sejt. Nu er vi ikke lige verdens rigeste mennesker, så det er nok ikke lige der. Vi kan bare tjene i Gucci-tøj. Ja. Men den der visuelle stil, som er sådan meget 70'er-agtig, er sådan... ja, er ret sej, og det er egentlig også noget, vi holder rigtig meget fast i nu, når vi spiller live, som sådan et udtryk, tænker jeg. Ja. Rent tøjvejs i hvert fald. Jeg tror sådan rent visuelt i forhold til bandet, tror jeg, vi begynder at kigge lidt mere i sådan blå og røde nuancer konstant, som er sådan vaporwave. Hvad er det vaporwave? Ja, det ved jeg sgu ikke. Det er sådan, altså jeg tror, det er meget sådan, jeg, i mit hoved i hvert fald, det kan være, at det er forkert, så er det sådan... meget fransk elektronisk musikscene egentlig. Er det? Ja, det synes jeg. Altså sådan, det er sådan lidt sci-fi, sådan lidt, det er sådan, måske lidt sådan... altså Daft Punk også. Altså sådan, er det det? Ja, det synes jeg faktisk. Ja. Det er bare sådan lidt... Det. Men det er så også, altså det er jo ligesom... Det er jo så til vores EP, vores kommende EP her, hvor det er sådan ligesom taget lidt i den retning. Fordi jeg tror... Ja... Altså i forhold til, da vi lavede album... vores debutalbum, der skiftede vi jo også navn, altså vi hedder Desiree Sun før hen. Og det var jo det der navneskifte også, der lå en hel masse visuelt, en visuel ændring. Så det er også bare en befrielse, tror jeg. Altså ligesom at kunne starte forfra og kunne give sig selv lov til at gå i lige præcis det, man måske havde lyst til. Det gjorde vi også før, men det der med at kunne eksperimentere mere, tænker jeg. Ja. Sådan er jeg det i hvert fald selv. Ja, lige præcis. Og kunne gå i nogle lidt mere... Selv i PM og sådan noget. Ja. Lidt mere sådan en flamboyante ting også. Altså at kunne gøre noget andet end bare altid have læderjakker på og sort hættetrøje. Ja, det er lidt sjovere at købe noget tøj. Der er sådan rimelig lidt vildere i det, synes jeg. Præcis. Men altså det tror jeg, visuelt så er det da også noget, der har åbnet op for en masse muligheder rent live-mæssigt også. Altså det bliver lidt mere spændende at kigge på, og ikke så nogen spiller bare trådet og har sådan rigtigt. Ja. At man kan være lidt mere sådan smilende også i sit udtryk, og lidt mere indbydende måske, sådan inviterende. Og spille i pæst, ligesom vores kære bassist. Ja, han spillede lidt pæst på et tidspunkt. Det var meget varmt. Det var koldt, eller det var varmt. Eller, det var det hele. Det var alting. Har vi mere? Kan du lige komme til det, vi lavede godt? Jamen jeg tænker, måske, altså hvis vi sådan, så har vi Gucci, nu har du nævnt Gucci og blomster og silk og sådan silkeskjorter og sådan noget. Og så... Den der Vaporwave-ting, som så kommer ind nu her med for eksempel vores nyeste single Drive, hvor at vi har de her sådan mere, jeg ved ikke hvad, det er jo Vaporwave-farver med lyserød og blå blandet sammen i sådan en tåge-agtige drømmende. Det er sådan meget grafisk på en eller anden måde, ikke? Med meget lege med farverne på en eller anden måde. Men det kan man jo se på vores cover af Drive, single-coveret der. Ja. Og også på det næste, vores næste single. Lige om hjørnet. Ja. Spændende. Altså, jeg skulle lige sige det. Jeg havde dreadlocks. Det var en sygt dårlig idé. Det er ret sjovt, fordi vi går way back. Altså, Mads og jeg lærte hinanden at kende i 9. klasse faktisk. Hvor vi fandt ud af, at vi skulle gå i gymnasiet sammen og gå i musikklassen. Så der startede ligesom et meget langt og rigtig træls venskab. Men også meget fedt nogle gange. Så det er jo ret sjovt at tænke tilbage på, sådan, hvordan vi sådan også personligt har udviklet vores... Altså, du ved... Du har altid været sådan lidt rockmusik. Ja. Type. Godt nok havde du dreadlocks engang også og sådan noget. Ja. Men ja, så, du ved, så har vi DJ'et sammen og festival og sådan noget, hvor jeg måske var mere sådan... Du er lidt street. Kasketter og street art og sådan lidt noget. Lidt carhartt og sådan noget. Præcis. Og så lige pludselig, så er det nu... Så skulle du bare have lederjakke på. Så skulle jeg bare have lederjakke på. Ja, det er det.
Det var ligesom et valg, du tog for mig, kan man sige. Ja, det er det, jeg gør. Jeg dikterer generelt bare mine venner rigtig meget. Ja, det er rigtigt. Og så havde også sådan, jeg kunne tage sådan en nitte... nittebælte. Jamen altså, de der billeder fra gymnasiet, fuck, det er grineren. Det kan man jo se, hvis man... Jeg ved ikke engang, at det er offentligt på Facebook. Det håber jeg ikke. Ellers skal jeg fandme ikke slette det. Ja, det er præcis. Ej, der er fandme nogle sjove billeder, også to fra gymnasiet, hvis der er noget i første gang. Hold nu kæft. Ej, men jeg tror, altså sådan, vi... For mig i hvert fald har det været meget sådan rock, der sådan har været omdrejningspunktet. Mm. Sådan ved tøjstilen næsten altid, tror jeg. Ja. Og så kom du med på den vogn undervejs. Ja, det er fint. Men det er jo nemlig også ret sjovt, ikke? Fordi det er også netop noget, som vi måske så især sådan senere hen, efter vi skiftede navn igen, for at nævne det, at vi ligesom har åbnet op for sådan en musisk også, og bringe nogle forskellige ting ind, hvor... Altså førhen, så var det meget rock, men altså jeg hørte jo for eksempel også hiphop og elektronisk, når vi DJ'ede, og der var lige en dubstep-periode, der var faktisk sindssygt, ikke? Hvor jeg bare skulle være bass og wow. Og så spille rock ved siden af, ikke? Men nu er det så blevet sådan ind i musikken også, når vi laver musikken. Tilladt, eller hvad fanden man skal sige, egentlig bare at have guilty pleasures og høre... Ja, du ved, sådan... Ja, for der var lidt for meget sådan en mantra, på en eller anden måde, ikke? Ja. Ja, 80 musik er nice. 80 musik er for vildt. Ja. Men... Ja, der var lidt for meget sådan en mantra, tror jeg, om at man skulle høre rock. Og, eller så er det sådan, jeg følte det nogle gange, at det var sådan, at jeg skulle høre rock, og jeg var sådan en rockdreng, og så videre. Det er der ikke nogen grund til. Nej. Altså hvis man nu gerne vil høre Dr. Bombay rigtig meget, så skal man faktisk bare gøre det. Det skal man jo. Det gør jeg rigtig meget. Og cartoons og sådan noget. Ja. Atakak også. Mm. Kan man også få med i den. Ja. Obasima. Ja, lige præcis. Så cartoons kan man jo også blive inspireret af. Også rent visuelt. Ja. Der er vi ikke noget til endnu. Nej. Det er svært, det kommer. Jeg tror, at det der når vi til et par år. Kan jeg forestille mig. Det er jo det. Man skal jo forny sig hele tiden. Ja. Så det kan være en plastik over på ryggen bliver... Ja, man kan godt lave sådan, en blanding af cartoons og Dr. Bombay. Nej. Det tror jeg ikke. Nå. Jeg laver et soloprojekt næste år. Ja, det kommer til at ske. Se med i næste afsnit. Ja. Jeg tror, at for mig, der skal kunst røre mig. Ja, meget dybt, meget dybt. Men det skal det, altså ellers så kan det jo være lige meget. Altså, hvis man hører et eller andet nummer, der ikke siger noget, eller ser en film, der ikke siger noget, så er det bare sådan et spild af tid på en eller anden måde. Jeg tror, det gør for mig i hvert fald at spille musik, det er, at jeg kan komme ud med nogle følelser på en eller anden måde. Ja, ja for en... Og kan ligesom kanalisere det gennem, og det er samme også, når man ser, ligesom ser film, eller... Gør et eller andet, der er med kunst. Jeg var oppe at se Søren Solkærs udstilling i går på Frederiksborg Slot, hvor han udstillede nogle af de billeder, han har taget. Og der var også bare nogle vanvittigt smukke billeder imellem, som virkelig rørte mig. Og det er sådan noget, som jeg synes kan være, det er det, som hvis kunst er godt, så gør det rigtig godt med det. Ikke? Altså at man ligesom kan for eksempel se et eller andet portrætbillede og blive fuldstændig opslugt af det. Det er det, sådan god kunst kan, synes jeg. Helt klart. Altså jeg er totalt en sucker for installationskunst og sådan noget, og lyskunst, og jeg studerer også performance design, så der har vi rigtig meget også nogen, hvor det er sådan noget med, at man skal føle noget, og man må gerne sådan træde ind i kunstværket, og det kan også være totalt kvalmende nogle gange, men ja. jeg synes, det synes jeg er vildt spændende og sådan noget. Og det skal rigtig gerne være noget, der sætter nogle tanker i gang, og må gerne være kritisk også. I den forstand, at det måske er en kommentar til en eller anden samfundstendens. Det kunne være hele det her selfie-ræs, vi har kørende, og Instagram derudaf ting. Så måske lige prøve at lave nogle kritiske kommentarer til sådan noget som det. Samfundstendenser generelt, synes jeg, det er fed kunst for mig også. Altså, det er også noget, kunst kan, ikke? Altså, og det tror jeg også, vi tænker egentlig ret meget over, egentlig, når man sådan kommer til at snakke om det i forhold til musikken også. At det kan godt være, at der ikke er så mange, der går op i tekster mere og sådan noget. Det er sikkert på nogle andre, der kan fortælle noget mere om os, men man må gerne ligesom være noget tænkt i det, så det ikke bare alt sammen kun handler om swipe på Tinder og betale mobile pay og sådan noget, som jeg har hørt nogen synge noget om en gang. Ja, men jeg synes også, altså det er ikke fordi alt skal være sådan super dybt,
Men det er jo blanding selvfølgelig, ikke? Jo, jo. Men jeg synes, at det er sådan, nemlig også, som kunsten også kalder det, med at adressere nogle samfundsproblemer, eller nogle problematikker. Ja. Uden at det bliver alt for 9-11, vores alleje, 70'er-agtige... Ja, men det kan jo være nogle meget simple ting nogle gange, ikke? Ja. Der faktisk gør det på en eller anden måde. Det behøver ikke at være, at himmel og, hvad hedder det, himmel og hav? Himmel og hav. Det behøver ikke altid være så stort. Nej, men det er rigtigt. Så det er, sådan, det er jo en ret sjovt, fordi det er sådan lidt blandt, man kan også hurtigt komme til at modsige sig selv vildt meget. Fordi sådan, og jeg kan høre, at jeg selv sådan, egentlig er totalt paradoxalt lige nu, fordi jeg siger, at det må gerne have en dybere mening, men nogle gange så er der sådan, lad nu være med at lave det sådan. Nå, sådan, ja. Det må gerne bare handle om kærlighed, fucking, som alt et eller andet. Det er sgu da også sygt dybt. Ja, det er rigtigt nok. Det er mere, hvis nu det handlede om, hvis nu jeg lavede en sang om, at jeg sindssygt godt kan lide, hvilket jeg også kan, Hollybar, for eksempel. Hvad er det? Hollybar. Det er ligesom jækkebar, bare med noget af. Okay, jeg troede, du var sneakers, mand. Jeg kan også godt lide sneakers. Ja. Jeg har faktisk lige alt slik. Mm. Det hele er det. Jeg elsker sygt meget slik. Jeg vil godt lide. Ja. Det kan det også handle om. Ja, eller trikulære is. Trikulæris. Vi havde faktisk engang en smagstest mellem Faktas trikulæris og Remas trikulæris. Ja. Polar. Kan du huske, hvad der vandt? Nej, det kan jeg ikke huske. Ja, men jeg kan huske noget med nogle glemte barndomsminder. Ja, det var virkelig, ja. Imellem. Ja, der var også sådan noget soft ice test, hvem der hurtigt skulle lave soft ice og sådan noget. Det var virkelig, det var god flow til det, tror jeg. Ja. Det blev filmet det hele og sådan noget, det var meget mærkeligt. Så men det er sådan ikke det. Trikulær is og visuel profil, altså det er... Det kan jo godt gå i. Ja. Nej, jeg gider ikke engang prøve. Nej, bare det værd. Ja. Det betyder så sindssygt meget med visuel, synes jeg egentlig. Altså har vi i hvert fald... Ligesom naturligt, som det skal være, ligesom meget er det også vigtigt, synes jeg, at man... At man kan se... Jeg synes tit, man kan se på scenen, at der er nogen, der sådan... Altså man må gerne dress up, og man må gerne sådan... Nu spiller vi koncert, ergo så... Som man fandme... Ja, man skal sgu gøre sig umage, synes jeg. Ja, det synes jeg også. Altså, men det er også meget forskelligt, hvad det vil sige at gøre sig umage, men... Ja. Jeg tror, når hvis jeg ser et band, for eksempel, som... Hvor der står en bassist i skjorte, og så står der måske en guitarist i en net under trøje, og så står der en i et eller andet jakkesæt. Og så er der en, der spiller i alle deres tracksuit. Så, yeah. Så kan man måske blive sådan lidt forvirret som lytter, og seer. Er det jo egentlig også, når man er til koncert. Ja, det er faktisk lidt irriterende, faktisk. Eller sådan, det synes jeg er skide irriterende. Altså, fordi man skal, altså, der skal være en eller anden, jeg synes, der skal være en rød tråd, og man skal også kunne se, at folk gør sig umage. Om det så er, at man har casual tøj på, hvis alle har det, så er det bare, så er det fedt. Altså, men der skal være en eller anden rød tråd, synes jeg i hvert fald. Ja. Ellers så bliver det sgu lidt underligt. Så kommer jeg også til at stå og tænke på, om bandet selv ved, hvor de er på vej hen, på en eller anden måde. Ja. Så jeg synes, det er vigtigt, og jeg synes det også, det er altid fedt at tage noget fedt tøj på. Ja, altså, at spille det er det der. Og føle sig fed. Ja, det skaber jo meget på scenen, men der skal så heller ikke så meget til, når man står på scenen, så har man det bare generelt for vildt. Det kan man godt blive rimelig afhængig af, faktisk. Ja. Men, og rent grafisk er det virkelig også noget, vi tænker over, og bruger meget, meget tid på, og sådan at prøve at få cover arts og ting til at sådan passe ind i den stemning, vi gerne vil ramme med for eksempel et nummer. Så hvis man nævner Drive som single nummer der, hvad for en følelse skal det, ligesom, hvad skal det her cover sig afspejle? Det er nu ikke noget bare et billede af et yver fra et kog eller sådan noget. Hvis det, det kunne være, det var det, man tænkte på, når man hører nummeret, men altså sådan, som udgangspunkt, så skal det sådan give passe til den stemning, ikke? Ja. Jamen, det er rigtigt. Jamen, det er også, altså, så er det også bare, altså, det er jo sådan en sjov balancegang, ikke? Fordi der skal også sådan være sådan en rød tråd, men der skal også være plads til, at man ligesom gør nogle, altså, tager nogle krumspringer og sådan kommer nogle andre steder hen, rent vist, ikke? Men for eksempel et meget fedt godt eksempel med det her, for eksempel, hvad hedder de, Palace? Kender du det band? Nej. Nå, men de har lavet sådan Palace noget, Winter, hvor de, eller hvad? Nej, ikke Palace, Palace, hvor de har lavet sådan, hvor alle singlerne er sådan dele af med. Jo, det er rigtigt, ja. Det er det der maleri, hvor det er sådan med noget med arme. Ja. Det er et menneske med arme. Det er ret sejt, synes jeg. Fordi der er sådan en ret rød, gennemgående rød. Jamen, det er rigtigt. Ja, vi tænker jo også rigtig meget netop i sammenhæng efter hinanden, ikke? Altså med singler, og det samme med vores debutalbum, hvor vi havde med nogle blomster, så var det forskellige. Der var det faktisk også det samme. Vi havde et stort barokmaleri, som selve albumcoveret, og så med singlerne, så tog vi udsnit af det, og ligesom satte sammen til singlecover, sådan så man ligesom fik til sidst hele maleriet i albumet. Ja.
formelt. Og det er lidt det samme, vi er ude i nu, hvor det i hvert fald bare sådan hænger sammen med... Men Mads, der var i Japan, i Tokyo, så har vi taget nogle af hans fotografier, og så har jeg smækket det Photoshop, og, ja. Og så er det sådan, så nu er det noget med noget byg og noget. Men det er også bare mega sjovt at lege med, altså, tænker jeg, det er næsten at tænke over de her ting, det er jo sjovt sådan, hvad hedder det, sådan... Det er en sjov del af at spille musik, så er der alt det kedelige, det med, når man sidder og venter, i alle mulige sammenhæng. Det var der nogle kloge mænd fra Rolling Stones, der sagde engang, udover at i deres karriere noget med... at spille musik i for eksempel 25 år, så er 24 årene, det er ikke at lave en skid, og et af årene, hvor du har virkelig travlt, fordi man venter så meget. Ja, det er rigtigt.